I dag har jeg udvalgt 3 børneyogaøvelser, der hjælper dig til at være mere smidig og fleksibel. Det betyder også det her med, at man kan tænke ud af boksen, og man kan se ting på nye sider, man kan være kreativ. Den første øvelse, vi skal lave, det er sommerfuglen. Når vi er færdige med den, så skal vi over og være nogle frøer. Og når vi har været nogle frøer, så er vi altså vokset helt op og blevet til gudinder. Nu skal vi lave sommerfuglen, så hvis du ikke allerede sidder ligesom jeg, så kom ned og sid på numsen nede på gulvet, og så se om du ikke kan få fodsålerne her ind mod hinanden. Knæene de peger ud til hver sin side. Hænderne, dem må du gerne tage fat om dine tæer med, så kan de også få lidt varme. Og så skal vi ud og flyve som en sommerfugl. Den her sommerfugl her, den er lidt langsom om at komme i gang, så den er lidt langsom om at løfte op og ned. Og løft vingerne og ned. Og basker langsomt med vingerne. Ja, men nu begynder den at være varmet op. Det er flot. Er det bare godt? Så nu basker den faktisk helt vildt hurtigt med vingerne. Og hej, hvor det går. Vi flyver rundt omkring alle de fine blomster. Det dufter dejligt. Vi sænker farten igen. Og lander lige på en blomst, der har lige den farve, du allerbedst kan lide. Sådan der. Vingerne, de er helt langsomme og afslappede nu. Jeg synes faktisk, det er rigtig hyggeligt at sidde med her. Nu er du klar til at komme op og flyve igen. Så vi begynder at flyve og baske med vingerne. Sådan. Se, hvordan knæene her, de bare går op og ned. Det var sejt. Og hernede ved det her vandhul, der er der faktisk en frø, som vi lige siger hej til. Så det er det, vi skal nu. Nu samler vi lige benene her. Og så kommer vi helt op og sidde. Helt heroppe på tæerne. Og her på tæerne, der slår vi lige, hælene. Vi slår hælene mod hinanden heroppe på tæerne. Og så sætter vi hænderne i her foran os, kigger frem. Og så siger vi, hej lille frø. Og når vi siger, hej lille frø, så strækker vi benene og kigger ind mod navlen. Er I klar? 1, 2, 3. Kvak. Og ned igen. Kvak. Og ned igen. Kvak. Og ned igen. Kvak. Og ned. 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 Kvak. Og ned igen. Det var sejt. Nu har vi faktisk været sådan seje frøer, som vokser helt op til at blive nogle seje guder. Så vi strækker os op igen. Helt op så langt som vi er. Så sætter vi den ene fod ud til den ene side, og den anden fod ud til den anden side. Når vi står her, så er det som om, at vi har sådan en usynlig stol bag ved os. Men det har vi faktisk ikke. Så vi prøver lige at sætte os ned på denne her stol. Ja. Vi sidder godt her. Så tager vi armene ud til siden og bøjer i albuerne. Sådan der. Så sidder vi lige her et øjeblik. Det er hårdt, hva'? I er rigtig seje. I har lavet sådan en god træning nu. Det var godt. Og lige op og stå en gang. Træk vejret ind. Kom igen. Ned og sid i denne her stol. Ja. Armene ud til siden. Armene op. Så er I her et øjeblik. Ja. Og er I seje? Sådan der. Og slap af igen. Ja. Sidste gang. Ned og sidde i den her stol. Armene ud til siden. Sådan der. Det var godt. Ja. Så er vi færdige for i dag. Rigtig god undervisning.